Jeg var ved at få det der i hovedet her til morges, ja, eller lige før. Nu er der bare med, at jeg kan høre den der ved at falde ned. For nå, jeg er en mand. Godmorgen og velkommen til vloggen. Lad os begynde dagen. Det er sådan, jeg prøver at dobbelt. Ja. Er du sure? Let's go! Så er Louise kommet, og nu er vi på vej ned for at handle ind til aftensmad og morgenmad og sådan noget, fordi vi har ikke mere i huset, efter jeg gjorde rent, der smed jeg meget af det ud. Så det skal vi ned og købe ind til nu. I går, Freja? Mm. Det er godt. I'm hacking løg. Drenge løg. Eller... Mumme. Så er jeg færdig med at klippe video for i dag. Nu er jeg lige ved at rendere den sidste video ud. Og nu vil jeg lægge mig på sofaen. Så smide min ben op. Og så falde i søvn. Så det er min plan nu. Og så er Louise, hun er kommet. Hun kan bare hygge sig. Hun kan bare hygge sig. Du tager bare varm, og bare lader som du er hjemme. Så har vi lige optaget en vidt her. Det kunne vi lige så godt gøre, og jeg er fucking træt. Jeg ved ikke, hvad der står på her efter. Jeg tror, vi skal se noget Prison Break. Det er så dumt, det skal I aldrig nogensinde gøre. I skal aldrig begynde at se en serie med nogen, om det er jeres kæreste eller hvad det er. Skal I aldrig nogensinde begynde at se en serie med nogen, fordi... Det er sgu da pisse hyggeligt. Ja, hyggeligt, mand. Prøv at høre, lige så snart at man ikke er sammen med personen, så kan man ikke sidde og se det og sådan noget. Det er overhovedet ikke hyggeligt. Hvor lang tid siden er det, vi har set Prison Break sidst? Ja, 3 uger siden. Jeg kan ikke huske en fucking skid, det der er sket, mand. Nå, det ved jo godt, der kommer sådan... Aldrig se serie. Nej, det er lige meget. I skal aldrig se serie med andre mennesker end jer selv. Okay, faktisk, det lukker om 5 minutter, men jeg har sindssygt meget frøder på, så jeg håber, jeg kan nå derned, inden de lukker, hvis de ikke allerede har lukket. Men de burde lukke om 5 minutter, så lad os se, om vi kan nå ned og få et eller andet frøder. Fuck, mand. Jeg har lige været i bad, det er derfor, mit hår ser sådan her ud. Jeg købte nogle kirsebær, nogle modne avocadoer, noget hytteost, nogle ringgummier, cashewnødder eller sådan noget, skinkestrimler, mozzarellaost, noget lidt tabasco sauce, kebab, noget pizza topping, og så 3 frysepizzaer. Skulle du bare en lille tur? Jeg gik i panik. Der er for 315 kroner. Hvad har du købt? Det er nødderne for helvede. Det er kaffe, rummer og nødder. Det værste er, at jeg købte hytteost, og så stod jeg dernede og tænkte, hvad fanden er det, man putter hytteost? Og så kom jeg ud derfra, og så lukkede jeg, så tænkte jeg, fuck, det skulle være tun. Lad være med at sluge kernerne. Jeg må godt sluge kernerne i en kirsebær. Det er jo mit eget valg, om jeg vil skide kerner ud, ikke? Det er klamt. Det kilder. Og det gør ondt i maven. Nej, det kilder, når de skal ud. Det er derfor, at folk har fået min rulle. Jeg husker, du skal give et shout-out til Futte. Til Futte? Ja, det er ham, der laver det der, når du skal købe tune. Jeg har lavet det her mange gange før, Futte. Jeg har aldrig set dig lave det. Nej, men jeg plejer også at putte noget andet i en tune. Hvorfor skal du så filme så tæt på mig? Så sluk det kamera der. Jamen, så putter du bare avocado i, og nogle nødder og sådan noget. Du
tur, så de spiller avocado. Det får du lov til at samle dig op. Du vil tro, det er løgn. Det er for fint, så tæt på. Nu når jeg glemte at købe hytteost, eller jeg glemte at købe tun, så jeg putte skinkestrimler op i stedet for. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at smage, men så er der taste test nu. Hvad kalder vi den? Du kan sgu ikke bare putte det i munden. Det smager meget skinkestrimmende. Ej, jeg synes faktisk, det er okay. Men jeg kan godt, du prøver mere særlig. Jeg tror godt, at det måske lige smager bedre, hvis man har tun i. Og nu... nu sætter vi os til at spise det her og se Prison Break. Forresten, så skulle de sige for Louise, at hvis hun synes, hun ligner et monster, så er det fordi, hun er et... Ej, så er det fordi, hun har øjenbetændelse. shit, det er højt, mand. Så er det fordi, at hun har øjenbetændelse. Det skal jeg bare sige. Kvinder. Nå. Nu har vi set et afsnit, et af sæson 4 af Prison Break. Men ja, jeg vil hoppe i seng nu, fordi at Louise vil åbenbart sove nu, og klokken den har været 11:30 kun. Jeg tror sagtens, jeg kunne se hele afsnit, eller sæson 4 færdig nu. Du kan selv være yndelig. Nå, men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Husk at abonnere, og alt det der, og hero. Bare mere. Okay, hej. Tak fordi I så med.